Konkurrencen mellem DR1 og TV2 bliver hårdere og hårdere. Nu går det også ud over børneprogrammerne. Det er TV2's Hugo og Danmarks Radios Bamse, der er blevet uvenner. De er begge taget herud i Rødovre Centret for at prøve at blive forsonet. Hvad er det? Der er Hugo der. Ja, det er det. Goddag, Bamse. Du skal ikke komme her og tage mine serier, din computernørd. Du er jo ikke anden virus. Hold så kæft, dit fede svin. Du kan jo ikke anden far rundt og dumme dig. Det skal du ikke sige til mig, din lille lort. For fanden. Jeg er helt nedkørt. Tuge. Lille lort. Gno. Na. Hasta la vista, baby. Sig til Elling, at den skal sige til Asger og Luna, at jeg er et bedre sted nu.